Velkommen til Sportsmagasinet her på Sydfyn TV. En ny basketball-sæson er startet, og selvfølgelig er Svendborg Rapids i landets bedste række, Basketligaen. Og i denne her udsendelse skal I se interviews med spillere, ledere og coach. Så velkommen til Sportsmagasinet. Mads Andersen, hvordan har sådan optakten været fra sommerferien og så til nu? Den har været hektisk og været meget arbejde. Der har været en naturlig stor udskiftning i truppen, så Troels og jeg har ikke holdt særlig meget ferie. Men det har sgu egentlig været fedt. Jeg synes, vi har fået samlet en rigtig fed gruppe, og vi er meget tilfredse indtil videre. Og det kræver også ekstra arbejde på træningsbanen, når der er mange nye spillere i truppen. Ja, det er klart. Vi skal bruge den her preseason på at finde hinanden, ikke? Mange nye. Jeg kender en del af dem, men de skal lære hinanden at kende, og gerne så hurtigt som muligt. Så det bruger vi faktisk lidt ekstra tid på. Både på og uden for banen, vil jeg sige. På banen er selvfølgelig vigtigt, men hvis de klikker uden for banen, så er chancen for, at vi præsterer på banen også højere. Hvis vi sammenligner truppen fra sidste år, så den I har nu, det ser ud til, at der er flere danskere på holdet. Ja, og det har været en klar prioritering for os. Det skulle der laves om på som det første, så det har været øverst på listen over sommeren. Super fedt, at vi som klub kan tiltrække nogle af de største talenter i landet, som vi har gjort. Og vi har fået nogle, det jeg vil kalde lidt erfarne, stadig unge danskere ind, men nogen, som har spillet i ligaen i flere år og har præsteret. En Andreas Mortensen, som var den tredje mest scorende dansker i ligaen sidste år, har vi fået kunne tiltrække herned. Og det synes jeg er klap på skulderen til alle, der arbejder i og omkring klubben. Og hvad vil du ellers sige mere om Andreas udover at han har scoret mange point? Han er god til at spille paddle. Men udover det, så er han en vinder. Jeg har kendt ham fra ungdomslandshold helt tilbage fra, da han var 13-14 år. Naturlig vinder, som både med ungdom i BMS og på liganiveau har præsteret og har udviklet sig over de seneste år og lagt et lag på. Og en, som er sulten efter at komme op i sådan et professionelt miljø og lægge endnu et lag på sit spil. Så det passer perfekt ind i den måde, vi går til tingene på. Og hvad skal publikum forvente af de udenlandske spillere, de nye, der er kommet? Jamen, vi har hentet lidt færre, og har forhåbentlig øget niveauet en smule på de 4, vi har hentet. Det spiller som på hver sin måde, synes jeg, appellerer noget mere til gruppen, men også til fansene. Det har været vigtigt for os at få nogen ind, som har noget, spiller med noget udtryk og noget passion, og spiller for mere end bare dem selv. Så sådan, som gruppe af de 4 der, så forventer jeg et højt niveau. Jeg forventer, at det er nogen, der går ind og er spilstyrende fra start af. Det er grunden til, at vi har bragt den hertil. Det er fordi, at de skal have en stor rolle. Det skal også spille for nogle udlandske spillere, som kommer til en ny klub. Er de faldet godt til, både på banen og uden for banen, sammen med de andre spillere? Ja, der er en indkøringsperiode. Vi ved jo, at de i hvert fald skal bruge en uges tid på at lande herovre i forhold til at være jetlagt og lande i hele rytmen herovre. Det synes jeg egentlig, vi er kommet fint frem til. Det er nogle gode fyre på uden for banen. Bringer en masse energi, har rimelig hurtigt været nede og se Svendborg by og socialisere sig og sådan nogle ting. Så uden for banen landet rigtig fint. På banen skal
skal vi finde hinanden, og det arbejder vi rigtig meget på. Det er spillere med store kvaliteter, som har prøvet en masse, og det skal vi også drage nytte af. Så der er jeg også fortrøstningsfuld nok til, at vi nok skal finde et højt niveau. Du er coach. Har du sådan en fornemmelse af, hvad er det for et type hold, som publikum skal se i den her sæson? Er det helt anderledes form for spil i forhold til sidste år? Både år. Vi kommer til at have, vi har et andet hold. Vi har noget mere længde, end vi havde sidste år. Og samtidig har vi også brugt sommeren på at prøve at rent faktisk at dykke ned i, hvordan det er, vi skal spille. Hvordan er det, Svendborg skal spille? Ikke bare næste år, men de næste mange år frem. Og det er et hold med højt tempo, og et hold, der appellerer til de mange fans, der støtter os i tykt og tyndt. Det er et hold, som skal spille smart i begge ender, både offensivt og defensivt. Og så er det hold, hvor der også skal være plads til unge danskere, og plads til og et miljø, hvor vi kan udvikle på de næste store Rapids-profiler. Så selvom vi kæmper med i toppen, så skal vi kunne det samtidig. Og det synes jeg, vi har skabt en trup og et miljø til nu, som gør, at vi kan tage det næste skridt. Og det er vel også det, der kendetegner dig som coach, at du vil gerne udvikle, og det er vel også derfor, at du har lavet en 3-årig kontrakt med Rapids. Selvfølgelig, og med det sagt, så skal vi vinde, og vi skal være bedre end sidste år, og der skal medaljer til Sydfyn, og det skal der hvert år, og det stræber vi efter. Men jeg tror bare ikke på, at vi kan komme dertil, hvis ikke vi rykker os i løbet af sæsonen. Og hvis ikke vi har det rette mix i truppen, med noget ung blod og nogle sultne spillere, som både vil vinde og vil udvikle sig. Så ja, jeg går meget ind for talentudvikling og vil meget gerne udvikle, men med det sagt, så skal vi vinde nogle basketballkampe, og vi skal op i toppen og lege med. Op i toppen og lege med her til sidst. Turneringen er lige startet. Hvem bliver jeres hårde konkurrenter i år? Jeg tror ikke, der er ikke så meget, der har ændret sig i det. Altså, Bakken kører deres løb, og med deres enorme, kan man sige, økonomi, og så er det de fire andre hold, som skal ligge og kæmpe om 3 pladser. Der er nogle unge hold i ligaen, som sikkert nok skal presse på, men det vil være Horsens og Næstved, Randers og Svendborg, som kæmper for det. Jakob Enevold, du har været rigtig savnet. Du har været væk med en alvorlig skade i 1,5 år. Hvordan har du det nu her, hvor sæsonen er startet? Jamen, jeg har det i hvert fald bedre, end jeg havde det for 1,5 år siden. Men altså, det går godt. Jeg har taget omstændighederne i betragtning. Jeg kan spille med. Jeg har spillet træningskamp mod Vejen. Jeg har spillet 10-15 minutter uden problemer. Så lige nu er det også bare lige sådan en fase, hvor jeg skal lidt i gang igen og mærke kroppen, som jeg ikke har gjort i 1,5 år nærmest. Men jo, det går godt. Sådan til vores lyttere og seere, altså hvad er det for en skade, du har kæmpet med? En korsbåndsskade på det højre knæ, eller i det højre knæ, hvor jeg så er blevet opereret og har haft en lang genoptræningsperiode. Og hvordan har det været? Har du sådan i perioder haft mistet mod, jeg orker det ikke mere? Jamen det har jeg da. Især også lige, da vi startede med at træne her for ikke lang tid siden, der havde jeg en lille episode med mit knæ, hvor jeg sådan gjorde et eller andet forkert, hvor det begyndte at gå ondt igen. Og så, der var jeg sådan lidt, kan det overhovedet lade sig gøre? Men så ved hjælp af lidt behandling og du ved, lidt hårdt arbejde af flid, så vi kommer lidt tilbage for det igen, og nu går det okay. Men jeg er også i hele genoptræningsperioden, altså det har da været super hårdt. Altså man kan jo ikke gå, så man skal lære at gå igen og så løbe, og jeg har da fældet på tår løbet af de sidste 1,5 år. Der er mange sportsfolk, når de har været ude med skader i lang tid, så føler de sig ude af gruppen. Men jeg synes, du har været meget med i kampen og været med på bænken. Altså jeg føler, at du har været med stort set hele tiden. Ja, altså den sæson, hvor jeg blev skadet, var jeg med hele vejen. Og så sidste år, der gav lidt mere mening at fokusere på skole, nu når jeg endelig havde tid og ikke rigtig kunne træne med og sådan noget. Men jeg har da gjort mit bedste for at være med i det omfang, jeg nu kan, og hvor det giver mening. Ja. Og hvornår tror du så selv, at du er oppe i de omdrejninger, som du var for 1,5 år siden?
Det er et godt spørgsmål. Jamen, i midten af sæsonen håber jeg da. Men jeg ved jo ikke, om jeg nogensinde kommer tilbage til at være den spiller, jeg var. Men det kan være, at jeg så bliver en anden type spiller. Og bedre eller det samme, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg håber da på, at jeg bliver lige så god. Men hvis det så skulle ske, så er det jo nok lidt midt inde i sæsonen, eller den sidste halvdel, hvor jeg er kommet lidt i gang igen. Hvad er sådan din fornemmelse ved, at du har set Rabbits spille basket, og du har siddet udenfor hele sæsonen? Hvad er din fornemmelse med holdet dette års udgave? Altså, ja, dette års udgave, vi er meget unge, så der ligger et kæmpe stykke arbejde foran os. Jeg har lidt svært ved at spå om, hvordan sæsonen kommer til at gå, og det tør jeg heller ikke. Men jeg tror, jeg tør også spå, at vi får det lidt svært til at starte med. Vi skal lige finde hinanden, og de unge skal lige finde sin plads, og der er også rigtig mange, der kommer udefra, så hvor det er deres første sæson i professionel basketball. Men jeg kan se, at vi har potentiale til at blive rigtig gode. Men det kræver hårdt arbejde og lidt disciplin, og det tænker jeg nok, at vi har. Så ja, jeg er spændt på at se, hvordan det hele udvikler sig i hvert fald. Men du må have en indre motivation til at blive 100% klar, så du kan virkelig også måske forstærke holdet igen. Ja, altså jeg synes jo allerede nu, at jeg forstærker holdet af min ærlige mening. Men ja, altså jeg glæder mig bare til at spille igen. Altså grunden til at jeg er her er jo også, fordi jeg gerne vil vinde. Og det gjorde det lidt ondt det år, hvor vi vandt pokalfinale og fik andenplads i basketligaen. Jeg ikke var med til at spille de der kampe der. Så der smagte jeg lige lidt på, hvordan det kunne føles, men jeg vil også gerne have været med, sådan, så jeg virkelig sådan kan opleve, hvordan det er at vinde på den måde. Jakob, held og lykke med sæsonen. Ja, mange tak. Anton Harbo, du er jo så i gang med den anden sæson i Svendborg Rabbits. Det er vel altid lettere at gå i gang med den anden sæson end den første? Jo, nu kender jeg rutinen, og jeg kender mange i byen, og jeg kender mange mennesker omkring klubben. Så det er klart nemmere og mere roligt op i hovedet at komme i gang, når man kender så mange af omgivelserne. Og det er jo også sådan, at du skal være med til at integrere de nye spillere, der er kommet til truppen, fordi nu er du en af de ældre spillere i holdet. Ja, bestemt. Altså, så kan jeg vise de gode steder, hvor man kan få en god pizza måske, og fortælle lidt om, hvilke mennesker der er omkring klubben, og sætte folk ind i tingene, ligesom de tidligere fra sidste år gjorde for mig. David Fischer for eksempel var god til det, og Martin. Så det vil sige, at det er meget vigtigt, du som spiller, at du er også med til at integrere dine kammerater, også både med hensyn til, hvad der foregår uden for banen og på banen. Ja, det er klart, fordi vi er vores egen lille familie, bor meget tæt på hinanden og bruger meget tid sammen. Så det er vigtigt, at vi har det godt på banen, men det er også vigtigt, at vi har det godt ude for banen. Og de er måske stressede. Nogle er 18, nogle er 19, nogle er 20, nogle er det første gang, de flytter hjemmefra, eller skifter land, eller flytter fra deres hjemland for første gang. Så det er vigtigt, at vi passer på hinanden, fordi hvis vi går og stresser oven i hovedet, så er det svært at levere på banen. Men det er jo også en spændende udfordring at være med til, og ligesom at få skabt en god gruppe, som fungerer på banen og udenfor. Bestemt. Det er sjovt. Det er holdarbejde. Det er mange forskellige kulturer, der møder hinanden, og nogle gange så crasher det lidt, ikke? Men så må man håndtere det, som man nu er, og hvad der sker på banen, det må vi løse. Altså, det er, hvad det er. Og det er alle nogle gode fyre, så hvis der sker noget på banen, og det gør der, fordi intensiteten skal være høj til træning, ellers så presser vi os selv ikke nok, og så bliver vi ikke udfordret, og så ser vi dumme ud til kamp. Det er jo så din anden sæson. Hvordan har du det med Svendborg Rabbits? Hvad synes du om klubben? Jamen altså, jeg kom jo tilbage af en grund. Altså, det er jo fordi, det er et godt sted at være. Et sted, hvor der er gode værdier, fed opbakning fra byen, og et godt sammenhold. Ja. Det her med, som jeg er meget overrasket over, der er ikke ret langt fra den, der skal feje gulv op til direktøren. Det er vel også noget, I spiller godt kan lide, at I er tæt på hinanden? Jo, altså, det er en lille klub, og så må alle rykke sammen i bussen, når opgaverne skal løftes og udføres. Og det er alle mulige forskellige opgaver, og vi har brug for alle mulige hjælp, og det får vi. Så alle kender alle, og det er fedt at se som spiller. Og det er vel også godt at spille på jeres hjemmebane. Et godt publikum til Rabbits.
mega godt, altså det bedste publikum i landet, hvis du spørger alle, tror jeg. Og hvad kan I så præstere over for publikum og dansk basketball i den her sæson? Vi kan levere nogle fede kampe med højt fart. Vi kan vinde mere, end vi gjorde sidste år. Det vil vi gerne, det skal vi også gøre. Så det kan vi give til fansene. Vi kan give dem sejre til byen. Og så skal vi have medaljer til Sydfyn. Og vi skal helt bestemt ende i en finale. Bliver det helt anderledes hold og følge i år i forhold til sidste? Jamen, vi har jo samme træner, og nogle spillere fortsat, så det er jo ikke helt anderledes ikke helt anderledes. Men hvad hedder det? Vi har jo skiftet træner og fra starten af sidste sæson til nu. Så nu er det Mads, som har hentet spillerne. Sidste år var det ikke Mads. Så han har skræddersyet holdet til hvad han synes. Så på den måde så kan det være, der er kommet andre kompetencer ind, og en anden stil, en omlagt stil, kan man godt kalde det. Hvor føler du, at holdet har sine styrker? Jamen, altså, det gælder jo så ikke for mig, men vi er lange og hurtige, ikke? Lange, hurtige og stærke, og det er en god styrke. Så kan vi dække forsvar effektivt og godt. Og hvad er det så, der skal trænes på, for at I kan blive bedre, altså der, hvor I har jeres svagheder? Vi har haft nogle træningskampe, og lige nu så skal vi være bedre til at remote i forsvaret, og vi skal være bedre til kontraforsvar. Transition defense hedder det. Det skal vi øve os på. Men det gør vi hver dag, så jeg regner med, at vi står skarpt. Du siger, at du gerne vil sørge for, at I får medaljer, og gerne i en DM-finale. Men hvad skal der til, fordi der er jo alligevel hårde konkurrenter? Jamen, vi skal jo vinde. Sidste sæson, så havde vi over 5-6 kampe, hvor vi tabte med enten 1 eller 2 eller 3 eller 4 point. Og hvis vi havde vundet alle dem, så havde vi vendt i en semifinal, og så kunne vi have endt i en finale og fået medaljer. De skal vindes i år, og det er det, der skal gøres. Og dine egne personlige tanker med din sæson, du er på landsholdet. Hvad er dine tanker? Ja, mit mål det er at blive fortsat på landsholdet og få debut. Det er mit personlige mål. Men min ambition for holdet det er at komme i finalen og vinde medaljer. Andreas Mortensen, nu har du været et par måneder i Svendborg Rapids. Hvordan har de første måneder været i din nye klub? De har været super spændende. Nyt miljø og et nyt kapitel i min karriere, så det har været super fedt. Du har jo spillet i BMS. Hvorfor blev det Rapids? Det blev Rapids, fordi at, jeg har brug for at tage et skridt videre i min udvikling. Og Rapids, de har et rigtig godt setup, og efter en god snak med Mads, så føles det rigtigt at komme hertil. Hvad kendte du til klubben, inden du skrev under på en kontrakt? Hvad jeg kendte til klubben? Jo, nu har jeg været her mange gange, og det er en super fed klub med en super fed hjemmebane og en masse gode fans. Så ja, det er generelt set et super godt miljø herovre. Og du vil også komme op på et hold, som er måske bedre end det, du har været vant til at spille på i sidste sæson. Det er helt klart et step up i niveau også. Det hele er lidt mere professionelt herover, så det er helt klart noget, jeg ser super meget frem til at komme i gang. Eksempler på, at det er mere professionelt? Jo, det er det eneste, jeg laver herover, så det er super fedt. Jeg kan lægge al min tid i basket og virkelig bare fokusere på at blive bedre, både som individuelt, men også generelt vores hold. Så det er super fedt. Hvordan er det at lige pludselig få en tilværelse som 21-årig basketballspiller, at det er kun basketball, og når man har trænet, så er man fri? Jo, det skal man selvfølgelig lige vente sig til. Nej, jeg kan super godt lide det. Det er også derfor, jeg har valgt at tage her til Svendborg Rapids. Helt klart. Og det betyder også, at det er jo vigtigt også som spiller for dig, og du også falder til uden for banen i det sydfynske område. Og hvordan går det? Ja, det går super fint. Svendborg, det er en dejlig lille by. Og som sagt, så har jeg nogle super fede holdkammerater, så det gør det nemt at falde til her. Og Andreas, hvad kan du så tilbyde holdet? Jo, jeg er en aggressiv guard, og jeg synes, jeg bringer en god kemi til holdet, og så har jeg en vindermentalitet. Så det betyder bare for mig, at vi vinder her. Og hvad er sådan dine ambitioner for dig selv, inden vi snakker om holdet?
Jo, mine ambitioner for mig selv, det er helt klart at tage et skridt op ad trappen, ikke? Blive bedre individuelt, og se, hvor langt jeg ligesom kan nå herover. Du scorede mange point i sidste sæson. Er det noget, vi skal se dig fortsat med? Forhåbentlig. Nu får vi at se. Det vigtigste for mig, det er, at holdet vinder. Så hvis jeg bidrager med at score point, så er det det, jeg gør. Og hvordan skal holdet vinde? Ja, de skal selvfølgelig score flest point. Men hvor er det, I har jeres styrker, synes du? Jo, jeg synes, vi har mange styrker. Vi er både store, vi er små, vi er godt skydende, vi kan mange ting. Jeg tror, det, der bliver vigtigt for os, det er, at vi lærer at spille sammen, og vi har en rigtig god kemi på holdet, så det skal I nok komme til at se. Er du kommet til Svendborg Rapids for at skal have en medalje om halsen? Det er helt klart. Det er ingen tvivl om det. Medalje, det bliver det. Hvem bliver jeres værste konkurrenter? Det ved jeg ikke. Det er vel dem, der sidder på tronen lige nu, som er bakken. Forhåbentlig så kan vi vise, at vi godt kan slå dem. Og hvad med Næstved, Randers og Horsens? Det er jo altid dem, der ligesom byer op til dans. Ja, det er jo alle sammen tophold og super gode hold. Vi må bare vise, at vi er det bedre hold i år. Og nu kommer du inden fra det københavnske område. Hvorfor kan de københavnske klubber ikke være med i Basketligaens top? Jeg ved ikke, om de ikke kan være med i Basketligaens top egentlig. Der sker mange de laver mange fine resultater dernede. Jeg tror egentlig, det handler mest om, at budgettet måske ikke helt er der, og at der er mange, der har en deltidsbeskæftigelse ved siden af, og de ikke kan lægge al deres energi i det. Men nu er sæsonen startet, og du er vel topmotiveret for at skal vise dine evner i den nye klub? 100%. Jeg er topmotiveret, og jeg er 100% klar til at køre hårdt på hele sæsonen, og jeg glæder mig super meget. Velkommen til Svendborg, og god sæson. Tak skal du have. Vi står i SF Lokaler, præsentation af truppen Svendborg Rapids i den her sæson. Hvordan er din fornemmelse med det, vi skal i gang med? Ja, men den er spændt. Det er jo det, vi arbejder hen imod igennem foråret og hen over sommeren. Og ligesom at få sat et slagkraftigt mandskab til den kommende sæson, så vi kan få nogle medaljer til Sydfyn. Så vi er jo spændte, og i dag er en stor dag for os, og vi har glædet os rigtig meget. Har det været travlt på kontorerne her i sommerferien? Ja, det har der. Masser jeg gik ind til vinduet og følte, at vi havde godt styr på tingene osv. Og inden jeg tog på ferie, der tænkte vi så, nu er vinduet lukket, men så var der faktisk 2 ting, der lige glippede. Så der har været lidt mere travlt, end hvad vi havde regnet med, men vi endte med et rigtig godt resultat, synes vi. Men I har vel også et kildenet, der kan hjælpe dig og Mads i at finde spillere? Ja, bestemt. Altså, vi har været igennem i rigtig, rigtig mange år, og der er folk, vi arbejder sammen med, som vi har arbejdet med i rigtig, rigtig mange år. Og det er klart, så får man sådan en eller anden form for et tilhørsforhold, og også et tillidsforhold, som gør, at vi kan række ud til dem og sige, hvad har I på den og den position, og hvad typemæssigt sådan og sådan. Og så får vi jo nogle kandidater ind, og så sidder vi og evaluerer på dem, og så vælger vi jo det, hvor vi tænker, at det her det giver bedst mening for os, men også for dem. Men det er jo en helt ny gruppe. Der er mange spillere, der er stoppet, eller gået til andre klubber, og I har fået mange nye spillere. Så det er vel topspændende, hvordan det vil fungere. Jamen det er klart, fordi på papiret og på video, der ser alting jo godt ud, men du får jo først de rigtige indtryk, når du har spillet de første par træningskampe, når du har set, hvordan folk agerer socialt og sådan nogle ting med hinanden. Men vi er egentlig sådan rimelig fortrøstningsfulde og føler, at vi står et fornuftigt sted. Det skal stadigvæk blive bedre spil, det vil jeg også gerne indrømme, og det bliver selvfølgelig en proces, men vi tror på, at hvis vi får det til at klikke med dem, vi har på holdet spillemæssigt, jamen så har vi faktisk et ganske fint mandskab. I vil jo gerne vinde, men I vil også gerne underholde publikum. Bliver det underholdende hold, tror du? Ja, der er i hvert fald nogen, der kan hoppe forholdsvis højt, vil jeg sige, og nogen, der ikke er blege for at sende et skud afsted fra distancen, og også nogen, der virkelig kan komme hurtigt op og ned af banen. Så jeg tror på, at vi får en underholdende og aggressiv spillestil at se, og det kan folk egentlig godt lide, når man som publikum kommer ud i Riise Sparkasse Arena. Det blev ikke til medaljer sidste sæson. Skal vi forvente det i år, eller er det svært at udtale sig om? Jamen, det er i hvert fald vores målsætning, det er der ingen tvivl om. De foregående 2 sæsoner har vi jo fået medaljer. Sidste sæson var noget højt for at sige det lige ud, på grund af en masse forskellige årsager. Men vi skal jo tilbage der, hvor vi føler, vi hører til, og det er i en top 4 i Danmark at kæmpe mere om medaljer. Det vigtige det er også det, der foregår uden for banen. Er der stadigvæk god opbakning til Rapids her? Jeg tænker på sponsorer, investorer osv.? Jamen det synes jeg. Altså vi har et meget loyalt og meget givende netværk på over 1.500 virksomheder nu, som støtter os i forskellige arter, og det er vi rigtig, rigtig glade for, og uden dem, der kunne det ikke fungere. Jeg plejer at sige, at der er 2 faktorer, der skal til. Det er de økonomiske muskler i form af vores erhvervssamarbejdspartnere, og så er det vores elskede frivillige. De 2 ting, det er alfa og omega for klubben. Spillere og direktører
direktører og trænere, det kan man altid finde. Men sponsorer og dejlige frivillige, altså det er bare alfa og omega for os. Er det sponsorer, der er lokale, eller er I begyndt at sprede jer ud rundt omkring Fyn? Ja, men vi har både en masse lokale hovedsageligt, men vi har også virksomheder fra Faaborg, fra Odense, fra Langeland og så videre, og ud fra Nyborg er også. Så vi får en større spredning, men selvfølgelig ligger hovedvægten her på Sydfyn. Og så nævnte du selv for lidt siden, de frivillige betyder rigtig meget. Er der også stor opbakning der, også til den her sæson? Ja, det er der. Altså folk har det faktisk ligesom jeg selv, og ligesom masser af spillerne, man glæder sig til at komme i gang igen. Og der er en god opbakning. Vi sørger også for at lave en masse forskellige tiltag for dem. I den forgangne weekend havde vi en rigtig hyggelig fest, hvor man kunne få slået sig lidt løs og sådan nogle ting. Og det sociale er rigtig vigtigt for os, og derfor gør vi også noget ud af det over for de frivillige. Efter alle kampene, så mødes vi jo, uanset om vi har vundet eller vi har tabt, så efterfølgende, så mødes vi jo i loungen og sidder og får noget at spise, og en kold øl eller en kold sodavand eller et glas vin. Og ligesom for at snakke dagen igennem, der ligger vi alle sammen på samme niveau og bare hygger os bagefter. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os. Og det er vel også noget af de frivillige værksættere, at de nemt kan gå ind og snakke med en af jeres topspillere. Altså, de er på lige vilkår næsten. Jamen jeg har det, som jeg sagde før, der er vi alle på samme niveau, fordi vi er i samme båd, så det er uagtet hvilken rolle man har, jamen, så sørger vi jo alle sammen for at bidrage på den måde vi kan, til vi har et godt mandskab, og der er et fladt hierarki på den måde, det er jeg rigtig glad ved. Der plejer altid at være god stemning omkring jeres ligakampe, og det skal vi vel også forvente i år med masser af publikum, som virkelig bliver gejlet op af spillere og mange andre DJ'er osv. Ja, men det skal vi bestemt, og vi har også nogle nye tiltag i støbeskeen i år. Uden at sige alt for meget, så kan jeg da godt sige, at vi i hvert fald har fået fat i nogle smarte kniskanoner, så dem glæder jeg mig til at se. Og så satser vi på, at der ikke ryger en brandalarm, men der er der blevet handlet lidt forskelligt udstyr ind her hen over sommeren. Men spillerne skal jo gøre meget, og hvem bliver sådan de værste konkurrenter til jeres kapløb og medaljer? Jamen, jeg tror, at det bliver Team Fon Næstved, det bliver Randers, og det bliver Horsens. Bakken er ligesom stukket af kategorisk. De er de bedste herhjemme. Og hvis man vil have succes mod dem, så skal det typisk være i en pokalfinal, hvor vi selv slog dem for 2 sæsoner siden. Men over en 7-kampsserie, der skal jeg også være voksen nok til at sige, at der er de favoritter. Så jeg vurderer, at det er Horsens, og det er Randers, og det er Næstved, hvor vi skal kæmpe om, 3 pladser. Fordi Bakken tager den ene af dem i semifinalerne. Men de spillere, vi har talt med, de virker glade for at være i Rapids, og der er god stemning i truppen. Det betyder jo også fantastisk meget her, hvor ligaen lige er startet. Ja, men det er alfa og omega. Altså, man skal have harmoni på en arbejdsplads, og det er uordnet om det er, eller underordnet om det er på en radiostation, eller det er en basketballklub, eller det er en avis, så gælder det bare om, at der er god stemning mellem kollegaerne, og vi gør noget ud af at lave nogle ting for dem. Vi har holdt paddelmesterskaber, petangmesterskaber, og skal sågar også have minigolfmesterskaber, så der er nogle sociale ting for dem også. Vi glæder os til at følge jer. Held og lykke med sæsonen. Mange tak. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at når du er cheftræner, og jeg er praktisk gris i klubben, så ender man med at snakke temmelig en del sammen, både i det daglige, når vi er rigtig meget i hallen begge to, vi er der rigtig mange timer, men du gav et tal til min kone her den anden dag, da vi sad og spiste, hvor mange gange vi har snakket i telefonen på en lille periode der. Kan du ikke lige prøve, hvad fanden var det, du bildte Simone ind? Fordi jeg tror faktisk, at det er endnu mere end det. Det er facts. Vi snakkede sammen 84 gange på 14 dage for et par uger siden. Og jeg har faktisk lovet også lige at følge op på, hvor mange gange det er blevet til siden vi sluttede sæsonen og startede en ny. Så det tjekker jeg op på. Og med disse interviews slutter vi sporten, og vi ønsker naturligvis Svendborg Rapids held og lykke med den kommende sæson. Vi har mere sport igen i næste uge i vores sportsmagasin, og der skal det omhandle GOG. Tak for nu, og på gensyn.